Den svære kunstnerisk skal hinanden. 2. Vi må prøve at forstå hinanden, og for at forstå, må vi kommunikere. Det betyder ikke noget, om kommunikationen foregår med eller uden ord, så længe den bliver gjort med kærlighed, et åbent hjerte, og kærligheden flyder frit. Vi er nødt til at være meget kærlige og tolerante over for vores medmennesker. Når noget er klart som krystal for os, er det ikke nødvendigvis sådan for andre. Derfor må vi være meget kærlige, tålmodige og forstående. Du må prøve over for andre at overbringe dine erfaringer og oplevelser og dele disse dybe følelser inden i dig. Det vil ikke være let at gøre dette, men du er nødt til at gøre denne indsats, fordi når du virkelig elsker, ønsker du at dele alt med dem, du elsker. Kærlighed er svaret i alle forhold. Uden kærlighed kan der ingen kommunikation være. Når der er kærlighed, er det ikke nødvendigt med ord, for kærlighedens sprog behøver ingen ord. Der er komplet forståelse uden at sige et ord. Hvor der er kærlighed, er der ingen sprogproblemer, for kærlighed kan overføres i handling, i et stille blik eller den mindste gerning, for kærligheden er så stor, at den kan føles og sanses, og du længes efter at gøre det bedste for dem, du virkelig elsker. Når du virkelig elsker en, kan du elske alle. Så mange sjæle går gennem livet uden nogensinde at finde ud af, hvad ægte kærlighed er. Jeg ved ikke, hvem der har skrevet dette, som jeg oversat fra engelsk. Det er meget smukt. Om at gå imod ensretningen. Jeg har lært tidligt ikke bare at følge med strømmen og at være kritisk over for, hvad jeg hører og ser, og ikke altid at tage oplysninger på anden hånd for pålydende, uden først, hvis det har været muligt, at undersøge direkte fra kilden, om det havde sin rigtighed. Mange mennesker og politikere tager desværre meget let på sandheden og prøver selvfølgelig at gøre deres egen eller partiets politiske opfattelse gældende til efterlevelse over for alle andre. En dejlig tegning af Robert Storm Petersen med en masse grå mennesker i samlet trop, og den lille vagabund, der går sin egen vej, illustrerer på bedste vis, hvordan jeg har følt det i det meste af mit voksne liv. Jeg har altid identificeret mig med vagabunden, fordi hverken hjernemassen eller menneskemassen bevægede sig i den rigtige retning for mig. Du får hele tiden de rigtige argumenter og meninger. Du behøver slet ikke at tænke selv. Det er så let og ukompliceret. For let, efter min mening. Det er meget sværere at være i opposition til de fastlåste, lette og rigtige meninger. Jeg har i mange situationer i mit liv følt, at det var endda meget svært at argumentere mod folks forudfattede meninger om, hvad der er rigtigt og forkert, om vores livsstil, der udnytter flertallet af verdens fattige, om politisk overbevisning, hårlængde eller tøjstil osv. Derfor har jeg måske haft mange flere problemer end mange andre med at finde ud af, hvordan mit liv skulle formes og leves. Der har aldrig været nogen alternative modeller stillet til rådighed. Det har gjort sig gældende lige fra skoletiden til arbejds- og kærlighedsforhold. Altid firkantede kasser og ordre med krav om efterfølgelse for at undgå straf. Aldrig plads til individuelle løsninger eller blot forsøg derpå. De vedtagne normer for, hvordan man indretter sit liv, har altid forekommet mig dødkedsomlig og stivnet. I de seneste år synes jeg, det er blevet værre end nogensinde på grund af den generelle højredrejning og EU's centralisering. Det ser ud til, efter de seneste folkeafstemninger om EU-traktaten, at jeg ikke er den eneste. Jeg går ind for decentralisering og nærdemokrati i mindre enheder. I øjeblikket går man den modsatte vej både i Europa og i Danmark. Et godt eksempel i dagens Danmark er de fastlåste meninger om, hvordan man behandler gæstearbejdernes efterkommere, de såkaldte anden generations indvandrere. Dette er også et studie i idioti.
Jeg har ofte hørt danskere sige, at det eneste, de perker og trænger til, er en røvfuld, og at de stjæler vores arbejde og vores piger. Når jeg har overhørt en sådan udtalelse, har jeg af og til spurgt, om den pågældende personligt havde mistet et arbejde, og om hun ville påtage sig et hårdt underbetalt job, hvis hun havde en akademisk uddannelse, som det er tilfældet med mange flygtninge og indvandrere, der ikke kan få arbejde inden for deres speciale på grund af danske arbejdere og arbejdsgiveres generelle modvilje. Derfor må de arbejde som grønthandlere, automekanikere, pizzabagere og kioskejere. Jeg tror på, at det er bedre for alle parter at forsøge på at få en dialog og et samarbejde i gang. Vi kan lære meget og blive beriget af alle dem med andre kulturbaggrunde og traditioner. I stedet reagerer mange danskere med smålig jalousi eller foragt. Den herskende tilstand i Danmark og den måde fremmede altid kun bliver fremstillet som noget negativt med problemer og kriminalitet, har ikke uventet givet os den generelle dårlige stemning og ringe forståelse danskere og udlændinge imellem. Når de unge generelt bliver nedværdiget og sparket til, er det en helt naturlig reaktion, at de begynder at sparke igen. Meget sjældent bliver vi præsenteret for en positiv historie fra alle de 10.000 velfungerende og velintegrerede indvandrere, der passer deres arbejde og familie uden problemer hver eneste dag. Positive historier sælger ingen aviser. Udgangspunktet for en positiv dialog er den dårligst tænkelige i dagens Danmark. Både muslimer og danskere føler sig hævet over de andre. Da jeg var i puberteten, havde jeg lyst til som en af de første i Danmark at lade mit hår gro fra amerikanerklippet til langhåret. Vi var kun en sne stykker i hele København med langt hår i 1959. I cirka 10 år blev jeg dagligt drillet, ydmyget og mobbet alle steder, jeg viste mig i det offentlige rum og på mine skiftende arbejdspladser af bedrevidende, fladpandede, smålige og perfide stoddere og kællinger, der mente at have patent på, hvordan alle mennesker skulle se ud, klæde og opføre sig. Denne ondskabsfulde behandling ophørte som ved et trylleslag, da der ankom flere gæstearbejdere end de første til vort land i midten af 1960'erne. Indtil ca. 1960 var for eksempel en sort mand i Danmark mere et kuriosum end en trussel. Nu havde de pågældende udøvere af offentlig mobning fundet nogle nye og lavet deres perfide, tåbelige og fladpandede udtalelser og opførsel gå ud over. Fordi jeg i mange år var et offer for disse mennesker, disse umennesker, kan jeg i dag let forestille mig, hvad nutidens indvandrere, anden og tredje generations indvandrere bliver udsat for. P.S. Efter jeg i 2005 begyndte på at formulere disse forhold, som jeg opfatter dem, er der faktisk sket en lille ændring i den måde, indvandrere generelt bliver fremstillet på. Dels er og har der på tv været flere serier og udsendelser med et positivt tilsnit, og dels er flere anden generations indvandrere kommet i arbejde.